Hvis du går og leder efter din oplader, så ligger den nok ind hos Niklas. Fordi Niklas... Nej, jeg gider ikke at røre dine fødder. Du har hældt det før. Jeg har kilden i Provence. Men nå, kilden, de så film. Det er to gode franske film. Synes du, at det skal blive uploadet til YouTube? Mm. Så skal du vise Kaja. Kan man se den? Jeg kunne også godt tænke mig over det. Det er hunden! Det er ikke min hund. Ved du ikke det? Men jeg siger, at det er for dyr, og hvad hedder den hund hedder i hvert fald Kaja. Jeg vil være optaget i to dele. Mhm.